Halløj, det er MC Morten. Jeg kan også lave stand-up. Det er bare ærgerligt. Eller, jeg sidder jo ned. Hvad nu det hedder... Hvad er missil i en pakke? Sådan... Ja. En dødsild. Missil er en dødsild. Ja, det. Og så, ja. Jeg synes sgu, er bedre stand-up komiker end anden. Det synes jeg, men jeg vil sgu, ærligt talt helt til kylling til juleaften. Så kunne man også se de til gærne. Eller aske på aske, eller et eller andet, ikke? Ja, kom over. Man kunne... Og hvad... Ligesom den her, jeg lige har fundet på, ikke? Jeg har lige fundet på den i går. Altså... Hvad siger hegn til hegn? Hvad tror I? Hvad tror I? Hej hej. Men den nye, den er... Hvad sagde hegn til torsken? Nu skal du dø. Ja. For selvom man kan rulle en smøg. Det er der ikke så mange, der siger til. Det ligner jo ikke en joint, vel? Nej. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Jeg ligner heller ikke en idiot, vel? Altså... Det er en psykopat. Det er jeg. Ja, det er sgu lang tid siden, jeg har fået en Peter Baller. Og hvad er det? Spørg runden, ligesom i Ilmers Korn, eller skulle man kalde det Ilmers Porn. Ja, det er lang tid siden. Spørg runden, ligesom i Ilmers Korn, men der var et eller andet med, at man ikke måtte kalde det Spaniels likørstue eller Ilmers Korn. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo! Ja, det måtte man vist ikke, men MC Morten må man godt sige. Ja. Ja, det er den bedste. Ja, det er ligesom... hvis man forestiller sig, at Anden sender for eksempel Kasper Christensen på sygehuset, så bliver anden kendt jo. Fordi så er det ude med Kaspersen. Nej, Kaspersen. Kasper Christensen. Ja, Kasper, hvad hedder han? Kasper Christensen, ikke? Kaspersen. Kasper Christensen. I skal ikke sige jeres bogspladser. Kaspersen. Kaspersen, der var den. Ja. Jamen, jeg er jo Bornholmer, jo. Sådan næsten der. Der er også lidt københavner i mig. Københavner i. Ja. For eksempel... lige før jeg ikke kan finde på mere, altså. Men så skal jeg bare lave dem til en aftenpille, fordi så får jeg tankemøller. De siger jo, at det er min fantasi. Det havde Walt Disney også. Jeg synes, du er MC Morten har den bedste. Ja. Live and direct. Live and direct. Ja. Og det er ikke størrelsen, det er gørelsen. Ja, det er rigtigt. Så jo. Er den nede, så fyrer den fed. Hvis der er nogen, der spørger mig, om jeg synes, jeg spiller sjov, eller er sjov, så vil jeg sige ja. Simpelthen. Yeah. Hey, Frankie. Mm-hmm. Ja, hvis man taler om filmen Pusher. Ja. Vi taler om filmen Pusher. Eller skal vi gå videre? Jeg skal snakke om den. Pusher, eller snakke om den. Pusher. Frankie. Ja, det er ligesom, hvis der er nogen, der spørger mig, hvad...
Så siger jeg, ved du hvad, jeg har lige taget 10 baner. Nå, det. Ja, hvorfor er du så ikke død endnu? Det var jeg sømanden. Men den var også gammel. Det er derfor, at politikerne er varme. Den rimede ikke helt, men det er jeg ligeglad med. Ja. For alle er ligeglade med dig. Ja. Alle er. Ja. Alle. Derfor er jeg også ligeglad. Ja. Ja. Jeg er hip-hop. Det er derfor, jeg skal lige være oppe. Ja. Ja, det er jo lidt ærgerligt, at man ikke kan få ordentlig bøger på Bornholm mere efter alle de der pizzerier er overtaget, men den dråbe må gå ned Ja. på jorden. Det er ligesom et digt, ikke? Ja. Digt passer. Ja, det passer. Ja. Dick pic. Ja, dick pic. Det passer ikke. Det passer ikke. Er jeg sjov eller hvad? Er jeg sjov eller Ja, det synes jeg. Synes du det? Ja. Men hvad synes du om de der haters, der snakker om os? Dem skal vi bare ikke nævne, fordi... Ved du hvorfor, Nikolaj? Ja. Ved du hvorfor? Fordi luft. Ja, det er luft. Ligesom en joint. Det er Ja, Johnny kæften, ikke? Ja, så det er god luft. Det er god luft. Ja. Det er god luft. Det er også derfor... Det er derfor, at det ser ud som det gør, jo. Ikke? Men nu skal vi ikke lave noget alvorligt. Ikke ind på noget alvorligt. Fordi så ender det galt for politiet. Det er gav på dem og ikke på os. Er det ikke? Ja. Og det var ikke for at sige noget provokerende, men de er jo også blevet taget for narkohandel i København. Ja. Så kan du se, hvor dumme de er selv. Ja. Men det... Eller var det ikke det jo? Det tror jeg, de har lavet alt muligt fusk der og det. Så det... Ja, man skal skulle passe på de der politimænd. Ja. Fordi det er de kriminelle, Ja. der får systemet til at køre rundt. Ja. Og ikke... Jo, det gør de nok, men de skal være lidt stolte der og så også, ikke? Ja. Hvad kan vi? Hvad kan vi, siger det? Hvad kan I? Vi kan lave rap-musik. Ja. Rap-musik, ikke? Rap-musik. Og det ene og det andet, og... Hvad gjorde gangserne? Hvad gjorde gangserne? Startede Las Vegas. Ja. Ja. Ja, kan man ja, Men ganserne, de går også flække damerne. Ja, det er det bedste. Det er Ja. det er den over. Og hvis de ikke gad blive flækket, så var de selv om det. Men 10 og 25 øre, du. Ja. Ja, hvad har du der? Kommer Ja. på dåsen, eller hvad? Ja. Det er så Morten. Live and direct. Aftenshow. Ja. Tak for i aften. Tak for i aften. Ja. Hvis I vil have noget, der er sjovere, så bliver det nok... Så skal I betale. Der skal I betale. Ja. 1000 kroner. 1000 kroner, Ja. min ven. Min ven, De Frankie. giver penge. Du skylder penge, Frankie. Penge til MC Morten. Og det er nu. MC Morten. Og Nikolaj, skal vi sige tak til for i aften. Ja, tak for i aften. Min kameramand. Kameramand. Nikolaj, find dig selv. Hej. Yep.